Toilet deodorant for men. Axe, because first impressions last. Kathleen Turner, Michael Douglas og Danny DeVito har her hovedrollerne i DeVitos komediehit War of the Roses. Ægteparet Rose har levet et tilsyneladende perfekt parforhold i 17 år, men pludselig indser hun, at hun hader ham som pesten. Hun vil skilles. Det betyder åben krig.